Velkommen til vores vinterkoncert, som foregår her i Tvind og så på Borgerby Gods over på Sjælland. Den kommer til at bestå af 4 afdelinger, som alle sammen er meget forskellige fra hinanden. Så kommer anden afdeling. Det er sådan en platform, hvor først et initiativ, som foregår over på Hellebæk og Skydebanegård og Boserup-skolerne, hvor 2 venezuelanske musikere er i gang med at lære elever at lære at spille klassisk musik på violin og cello og på andre instrumenter, pauker og så videre. De spiller lidt af Beethoven, de spiller lidt af Vivaldi, og så har de i øvrigt også lavet en saxofonkvartet, der spiller noget af Bach. Det næste på den her afdeling, det er en familie, der bor i Norrköping i Sverige, men som kommer fra Polen. Crispin hedder faren, og den ældste datter, Julia, hun er 19, og den yngste, hun er 9, og de er alle sammen knalddygtige til at spille violin, og til at underholde i det hele taget. Så de laver en underholdningsafdeling, som både er imponerende og bliver morsom. Og som den tredje ting, så kommer Murat igen med sin rammetrumme for selv at optræde, sammen med en kollega, som også er fra Tyrkiet, som hedder Gürkan Balkan, som spiller det interessante instrument, der hedder oud, som er en mellemøstlig lut. Så de har en soloafdeling der til sidst. Det var anden afdeling. Anden afdeling af vinterkoncerten, den har 3 punkter. Og den er beregnet til, også i fremtiden, til videre koncerter, at vise noget af det, som skolerne selv arbejder med. Så hvis nu om et år, at vi har fået nogle musikere fra Venezuela heroppe til at lære alle dem, der er ved at spille violin eller cello eller andre klassiske instrumenter, så til næste år, så kan det være vores ensemble eller jeres ensemble her, som så optræder. I år, der skal vi se en gruppe, et orkester, som består af elever og lærere op fra Hellebæk og fra Skydebanegård og fra Boserup, alle sammen over på Sjælland. De har arbejdet i et år med at lære at spille forskellige klassiske instrumenter. Violin, cello, kontrabas, klarinet, trompet, fløjte. Og det er både elever og lærere, det er alle, der bliver involveret i det. Nogle har ovenikøbet fået deres egen violin, ved jeg. Og så har de 2 musikere fra Venezuela, som I har mødt, Jorge og José, som underviser dem og lærer dem at spille på instrumenterne, og som også træner med dem i ensemble. Og så skal de nu optræde for os på vinterkoncerten, både i Tvind og over på Borgerby Gods på Sjælland. De er 17 i orkester, og de skal spille den her melodi. Hvem har lavet det? Hvis Rune var, så vidste han det. Beethoven. Det er en kendt melodi. Så skal de spille noget af Vivaldi. Vivaldi, han har skrevet et meget kendt værk, der hedder De 4 årstider. Så de spiller noget fra efterår, og så det der. Har I hørt det? Måske. Og så skal de spille for den der årstid, der hedder vinter. Det er jo meget passende, når det er en vinterkoncert. Så skal de spille en melodi, som er kendt, hvis man har set Eurovision Song Contest. Det der i gamle dage Melodi Grand Prix. Har I hørt den? Sig bare ja. Når man ser sådan noget Eurovision, som er fjernsyn for hele Europa på en gang, så spiller de den melodi. Den skal de også spille. Så skal de spille Knocking on Heaven's Door af Bob Dylan. Og så har de lavet en kvartet af saxofoner. Saxofoner, de findes i forskellige størrelser. Sopransaxofon, den er sådan her. Normalt sådan næsten helt lige. Så er der tenorsaxofon, altsaxofon, den er sådan her. Så er der tenorsaxofon, den er lige standard, bare større. Og så er der en baritonsaxofon. Den er så stor, så man er nødt til at slå en krølle på.
så har de ligesom 4 stemmer, ligesom i et kor. Og der har de lavet en kvartet, og der spiller de noget musik af Bach. Så det bliver en vældig koncert fra Hellebæk og Skyldbækgård og Bostrup. Og så kommer der i anden del af anden afdeling en familie, der bor i Sverige, men som oprindeligt kommer fra Polen. Faren, han hedder Crispin Bigniewski. Det kan godt være, det er det rene polsk. Og han har 2 døtre. Den ældste, hun er 19, hun hedder Julia Bigniewska. Og den yngste, hun er 10, og hun hedder Nicole Bigniewska. Så kommer moren også med. Det er jo fordi, så er mor med. Og de er meget, meget, meget dygtige til at spille violin. Det har faren lært dem. Og I kan se det også på YouTube. Blandt andet Nicole, der spiller et stykke, som vi også skal høre på koncerten lidt senere. Ikke i den her afdeling. Den her afdeling, der er de, faren og de 2 døtre sammen om at spille noget musik, både til underholdning og til, at vi kan blive faktisk ret imponeret over, hvad de kan. Han kan også spille guitar, klassisk guitar. Så først så spiller de ham og den yngste datter, Nicole, et stykke af Paganini. Paganini, han var violinist, og han levede i 1800-tallet. Det vil sige, det er snart 150 år siden, eller det er omkring 150 år siden. Og han var så fantastisk til at spille violin, så han havde en stort sort hår. Så folk, de troede, at han var i pagt med djævlen. De troede, at han havde lavet en aftale med djævlen om at sælge sin sjæl, så han kunne spille så fantastisk. Det tror jeg nu ikke, at han var. Men han var helt fantastisk til at spille. Og af ham skal den lille Nicole spille et stykke, som er sådan nogle forskellige variationer over en melodi, hvor faren spiller til på guitar. Så bliver der også noget, der sådan er mere gøjleragtigt, kan man sige. Der findes et stykke for violin, som hedder Kanariefuglen. Hvor man får violinen til at lyde som kanariefugl. Det er sådan, det er skæg. Så laver de nogle sange sammen. Et par svenske sange og et par polske sange. Og det hele taget, det bliver sådan meget underholdende afdeling. De er vant til at underholde sammen. Så det bliver, jeg har ikke set dem sammen. Jeg har kun set på YouTube, hvad Julia kan og hvad Nicole kan. Men jeg ved fra Ole Blok, som var oppe i Stockholm og har mødt dem på gaden, eller på et torv i Stockholm og set dem optræde, at det er meget, meget underholdende. Så det skal de lave. Det er anden del af anden afdeling. Så kommer den tredje del. Og der kommer Murat igen på scenen og skal optræde selv på sin rammetrumme, men sammen med en kollega, som også er fra Tyrkiet, som hedder Gürkan. Godt høre, det er tyrkisk, ikke? Gürkan. Balkan. Han spiller på det instrument, der hedder ud. Og det er ikke en guitar, det er lidt større. Jeg kan godt vise jer den her, jeg ved ikke om det kan komme ind på kameraet, men så kan du tage det bagefter. Her. Ja. I forhold til en guitar, så har den flere strenge, og er lidt større i det. Og hvor mange strenge har du? Kan du se der? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det her er sådan på en måde ligesom en 12-streng guitar, men de er, nogle af dem er enkeltstrenge, og nogle er dobbelt. Forløbere for guitar i det hele taget hedder en lut. Og det her, det er en lut fra Mellemøsten. Palæstinenserne spiller også på den, og de gør det altså også i Tyrkiet. Og det kan vi høre, det kan vi lægge ind. Så han spiller ud, og Koskun Murat spiller rammetrum, og de har lavet en hel masse sammen. Så hvad de kommer til at spille for os, det må vi se. Men vi ved, at det er meget, meget spændende. Og de synger også, og i det hele taget, og bare det der med at se Murat spille på sin rammetrum, det er meget, meget fascinerende.
Så det er anden afdeling af koncerten. Elevorkester, elev- og lærerorkester først. Familien Wieniawski derefter. Og Murat og Gürkan til sidst. Det er anden afdeling af koncerten.